ukrudt, det kalder altså på de her. Der, hvor jeg boede før, der havde jeg en kæmpe stor have med masser af små bede. Sådan en rigtig prydhave, eller engelsk rosenhave. Og sådan er den her bare slet ikke sat sammen. Men jeg skal have min rose, jeg skal have min bede, så derfor er jeg lidt i gang herovre. Der vil jeg altså gerne både undgå ukrudt og undgå pesticider. Der. Førhen, der havde jeg et rigtig stort rosenbede med masser af forskellige roser i, og så havde jeg lagt plantedug ud og barkflis henover. Og det, er også, det ser yndigt ud, men hvis roserne får nogle sygdomme, og de smider bladene, og man gerne vil samle bladene op, så synes jeg faktisk, det er lidt besværligt med barkflis. Så jeg har i stedet for valgt en bunddækkeplante, en geranium, som hedder Roseanne. Den ser lidt spæd ud nu, og det er den også, men den bliver rigtig flot. Får nogle høje, kæmpestore lilla blomster. Virkelig, virkelig flot. Og i løbet af 1-2 år, så vil de her planter, selvom det ligner, at der er langt imellem dem, så vil de altså have samlet sig til et stort, flot bunddække, et lilla flor, som sådan ligesom understøtter de orange roser, som jeg har sat. Her er så en del af den gamle have, hvor man også har lavet bunddække, og man har brugt efeu. Der kommer i hvert fald ikke noget ukrudt op hernede. Det gør der så til gengæld mellem mine geranier, mens de vokser op og bliver til flotte blomster. Det kan jeg simpelthen ikke undgå. Men hvad jeg gerne vil undgå, det er jo pesticider. Så der er kun én vej, det er at bruge et lugejern og så bruge de her. Men ved I hvad, det kan jeg faktisk også godt lide. Jeg synes, det er noget af charmen ved at være haveejer. Og nu mangler jeg så bare de sidste 30 kvadratmeter af mit bed.